Sådan der. Så sætter jeg mig lige sådan der på. Hvad var det, jeg satte mig på? Hvad? Hvad var de store søster lige kunne med den, var? Er du ved at gøre den klar igen, Lina? Så. Og nu skal jeg. Og nu prøv at se. Skal du sidde? Prøv at se, Oliver. Nu sætter store søster så. Hvad? Så, nu sker det. Oliver? Så sæt dig. Skynd dig, sæt dig. Så sæt dig, Linnea. Prøv at se, nu sætter hun så. Bøle, Oliver. Det må du ikke. Oh. Linnea Eksens sprog.